Hej sammen, velkommen til den her video i dag. Så skal jeg spille noget Minecraft, og det bliver fedt, og undskyld, jeg tager så det, så nu vil jeg tage lidt langsommere. Det her er min verden. Ikke kun min, men også nogle af mine venner. Som I kan se, vi har mit hoved her. Vi har Luca Elves hoved her. Tjek hans kanal, der bliver linket i description. Så har vi Hjaltes hoved. Der bliver hans kanal link. Hans kanal nede i description. Her har jeg skraldespanden. Den er meget nice. Så når man lukker den, så slår lampen. Så tænder den. Og herinde har vi vores mob spawner. Eller, ja, sådan der. Han skal lige nu at dø. Nej, jeg kan ikke komme ud. No. Jeg bliver nødt til at drikke ham. De der rører ned der. Håber jeg. Okay, lad os lige slukke den, så ingen falder ned i lava. Der er ikke rigtig meget at lave. Vi har de her ting. Og så har jeg mine ting. Og en masse pile på mig. Jeg har nogle virkelig gode ting. Meget durability. Okay, lad os lige kigge til vores ting, om der er nogen, der har købt noget. Er der ikke nogen, der har købt noget? Nej, der er heller ikke været nogen inde på serveren. Okay, lige meget. Det her det er ikke det eneste hjem, det her det er bare butikken. Så jeg går lige game mode 3. Fordi jeg skal lige op til overfladen. Jeg kan også, ved du hvad? Ja, jeg gør lige lidt hurtigere. Altså ikke hurtigere, men det her det er bare et andet sted. Jeg skal nok lige gå i kreativ. Så går vi ind her, og så går vi ind her igen. Så bliver vi teleporteret herhen. Og det her det er så det andet hus. Så har vi det her det har jeg lavet helt selv. Ingen har hjulpet mig, så det er lidt ærgerligt. Og så nedenunder jorden, så har vi også en base. Den her. Og jeg skal nok også lige have taget den beacon, fordi jeg kan godt lide den beacon. Vi har mange beacons, jeg ved ikke hvorfor. Game mode 1. Sådan der. Her der har vi vores ting. Er der noget? Nej, der er ikke noget i. Jeg skal nok også lige få flyttet noget af det, fordi at vi har en masse ting, som vi skal over i den anden base, som vi kan sælge og sådan noget. Det er meget nice. Så jeg tager alt det her. Det der. Også. Jeg har ikke nok. Inden sugarcanes, vi har ikke brug for sugarcanes. Vi har ikke brug for cobblestone lige nu i hvert fald. Den der har vi brug for. Og ikke det der. Ansigt. Ja. Vi har fuld inventory. Så væk med dem der. Nej. Den der angel vil jeg faktisk gerne have. Nå, det kan jeg ikke rigtigt. Vi skal have nogle læder ting. Det er det Bjarkes værelse. Hvad har du nu lavet, Bjarke? Han har faktisk nogle ret seje ting. Bjarke, jeg håber ikke, du ser den her video. Nej. Nu har han set video. Ærligt lavet. Nej. De her hoveder. Det her, det er mit gamle hoved. What? Hvordan går det ind i mit hemmelige hoved? Seriøst. Hvor er den hemmelige chest, Bjarke? Bjarke sagde, at han havde lavet en hemmelig chest. Men spørgsmålet er bare, wow. Shit. Ja. Holy, jeg ødelagde min bil. Ja. Lad os lave kill command. Vi har keep inventory, så det er fint nok. Så kommer vi herover. Det er vores andet hus. Og det er min anden beacon. Så lad os gå i game mode 3, og lad os poppe ned under jorden.
Okay, lad os lige putte det i. Ikke der. Her. Bum, bum, bum. Bum. Bum, bum. Bum, bum. Hvorfor kan jeg ikke putte den i? Okay, nu kan jeg. Okay, yeah, and the side. Der. Der. Sådan der. Og så hvor vores netter tænkte de her. Jeg var lige ved at gøre noget i den træ. Der. Vi har masser af kort. Okay, vi putte det her. Ej, seriøst. Vi kunne have brugt det til den butik. Så lad os prøve. Det er det samme som det her. Det er det faktisk. Vent her, den her. Nej, det er ikke det samme. Men vi har 50 jernblokke. Det her, det er jo ikke. Det er jo bare mit gamle hoved. Det behøver jeg jo ikke. Det kan jeg smule af i vandet. Undskyld, men jeg bliver nødt til det. Nu bliver jeg nødt til at lave den der gif. Superman Lucas shit, eller jeg kan også bare nej, det kan ikke. Vent, det er også noget gamle. Er det? Ja! Hvorfor? Ved du hvad? I'm going rip. Alt sammen er jo bare mit gamle hoved. Ved du hvad? Give Superman Luca command block sådan der. Så kan Luca, I kan se hvordan jeg gør det. Så sådan der. Og så skal vi paste den. Nej ja. Jeg skal lige ind på en hjemmeside. Ved I hvad, det her blev part 1 af Minecraft Survival Let's Play episode 128 milliarder. Ja, bare like den her video, subscribe, og så ses vi i en anden video. Hej, peace, hej.